zie het ook. Meine Mien, Junge, de, da könnte ich nur da, wie es auf die Ecke plätzen. Die Bodi, die sind mir leer. Aber weet je wat, voor Kozibar, dat speelt die altijd gewoon geen metmuziek. In mijn jaren in de vlogstil speel je sød bier, det kan, men der er så mange flotte fyre, fordi Britta vil synes om det, det er næsten sikker på. Ja, de kan sige, hvad de vil, men her får de ikke ord sagt. Nu er det hakketuden. Grimme kære, du står der med en kakkefarve bluse og en stor pik i buksen, og så er du ikke engang helt på mig. Det siger jeg hjertet sagt. Jeg sådan er fru Jensen, hår lige om et øjeblik, fordi hendes mand er gået hjem.